mig. Hvordan kan du være så fed og varme? Jeg brækker mig. Hvordan kan du være så fed og varme? Jeg kan ikke udstå synet af dig, for du er så fed og varme, og jeg brækker mig. Jeg brækker mig. Jeg brækker mig. Jeg brækker mig. Gør hende varme. Til det her, lad mig give dig mere og mere mod det vilde vest. Lad mig navigere op på hesten, lad mig se dig galopere. Boom, boom, gotta go, gotta go. Til det her, lad mig give dig mere og mere mod det vilde vest. Lad mig navigere op på hesten, lad mig se dig galopere. Boom, boom, gotta go, gotta go. Skete fortæl og to siden vi stod i boogie med bandana på, og vores første plade den kom. Tiden den går, Nexus Entrepreneurs nu, og min konto er langt fra tom. Så jeg kan gøre hvad jeg vil, sige hvad jeg vil, det skulle jeg mene. Nu hvor vi i 4 år har givet jer hits og evergreens. Hver dag en ny spyt klat på mit ride. Vi vidner om vi stadig snakker om mig. Kom, vi dem der danser til i smug. Lad være at sige det til mig, jeg ved det godt, det er cool. Men det er da også forfærdeligt, og vi har det så fedt, mens vi stadig bruger penge for plade 1 med Nexus.